Hej alle sammen, og velkommen tilbage til The West Coast. Som I nok kan se på den mark her, så er der forsvundet græs i løbet af natten. Og sådan er det jo med seasons. Det rådner ret hurtigt, og den mark her, den er nærmest tom. Træls, træls, træls. Men jeg tror ikke, at dem, der laver spil, de kan lave den sådan, at det ikke rådner over den første nat. Det er rigtig træls faktisk, fordi det her, det giver jo nærmest ingenting nu. Og det er jeg faktisk rigtig ked af, fordi det var faktisk meningen, at vi skulle have presset en hel del af det her. Men det kan vi ikke. Nu prøver vi at rive det sammen så godt som vi kan, og så må vi presse det der, selvom det er vildt træls. Simpelthen. Det er der ikke så meget, vi kan gøre noget ved. Se, der er nærmest ingenting at komme efter. Der er lige lidt. Men sådan er det jo nogle gange med spil. Og med pynt med det. Jeg har sat tiden deroppe på 5 nu. Og det er fordi, at jeg vil ikke risikere, at der rådner mere væk, end det, der allerede er gået tabt hen over natten. Så i den her episode, der skal vi nå at have revet den her mark, og så skal vi have det presset. Og så vil jeg egentlig også gerne have det brappet. Men det er ikke sikkert, at vi når det i den her episode. Men vi når det i hvert fald på den her dag, der hedder dag 3 midtsommer. Fordi ellers risikerer vi bare, at der går endnu mere tabt, og det synes jeg ikke, at vi har råd til. Men nu vil jeg ikke irritere mig mere over det, og så bare få den mark her revet i en fart, så vi kan komme til at presse med vores lille lælige presser. Og så har jeg været inde og lede efter mine høvænder. Jeg kan simpelthen ikke finde nogen steder. Når jeg går ind og kigger, hvad jeg ejer af maskineri, så står der godt nok, at jeg har sådan en. Men når jeg så prøver at finde den, både på kortet og har været rundt på alle gårdene og over det hele, så er den ikke at finde nogen steder. Så det næste, jeg gør, det er, at jeg prøver at resette den, og så skal den stå på den mark lige ved siden af gården. Og hvis den ikke gør det, så må vi købe den. Og det er også rigtig træls. Men sådan er det. Den kan være blevet stjålet. Det ved vi faktisk ikke noget om. Der findes vel også 20 knægte i England. Faktisk på grænsen mellem England og Wales. Det skal vi ikke glemme. Og det her, det ligner egentlig lidt spild af tid. Men jeg gør det nu alligevel. River skidtet sammen. For at se, om vi ikke kan bare få en lille smule ud af det. Så skal jeg lige tilbage og have det der. Ellers så går det også skal det hele med, hvis vi kan. Så når jeg lige har kørt et par omgange her og kørt lidt frem og tilbage, så cutter jeg nok og tager noget af det selv, så vi ikke kun får reven i den her episode. Det kan jeg godt blive træls at se på. Det er ikke sikkert, at jeg kan finde på noget at snakke om med den her rive her hele tiden. Selvom det er en fin rive, meget fin. En krone Svartro. Svartro, tror jeg faktisk, man udtaler det. Det er jo så heller ikke en rive, jeg har kørt med nogensinde. Jeg har kørt med en kun. Men det tror jeg, I alle sammen I har fået noget videre om. Det var simpelthen noget gammelt lort. Ej, ikke man må sige lort. Det var simpelthen noget gammelt skrammel. Det var det. Det gik i stykker hele tiden. Også selvom jeg fred faktisk kørte pænt. Det synes jeg i hvert fald, jeg gjorde. Skal vi lige vende her. Vi må helst ikke knække den der kadang, der er alt for meget rundt. Det holder de ikke til ret længe i hvert fald. Nej, det var lige meget, hvornår vi kørte med den, så gik det i stykker. Uanset. Nej, hvis vi kørte langsomt nok, så holdt den faktisk rimelig, men det var en maskinstation, og der skulle ske lidt. Så det kunne vi jo ikke bare ligge og nulle rundt der med ret langsomt. Nulle rundt med ret langsomt, det er der overhovedet ikke noget, det hedder. Ja, vi kan jo ikke bare ligge og køre 4 km i timen. Det skulle alligevel gå lidt fremad. Ellers så kunne det godt være, at landmændene de blev en lille smule trætte af, at de har leget med skistation, hvis de jo gør det hurtigere med en almindelig haverive.
Og så var jeg inde og kiggede. Jeg kunne ikke forstå, hvorfor jeg ikke kunne hæve den forrest og den bagerst. Skårelægger. På samme tid næsten. Jeg var sikker på, at jeg vidste, hvad knap jeg skulle bruge til det. Og det var faktisk også rigtigt nok. Det var den rigtige knap. Men nu ved jeg ikke, om jeg kan gøre det her med den her. Det kan jeg lige prøve. Nu skulle man gerne hæve den forreste og så den bagerste. Det kan man så ikke se, når der ikke sidder noget foran, men nu har jeg lige prøvet at sænke det igen. Det virker faktisk fint. Det gjorde det altså ikke, da jeg kørte med skårelæggeren. Det ved jeg ikke, hvorfor det ikke gjorde det. Og jeg synes ikke, jeg skal trykke hårdere, fordi skårelæggeren er tungere end noget. Det skal jeg ikke. Det er bare fis. Det var lidt træls, der er ikke rigtig noget græs i det her. Jeg kan ikke engang se, hvor langt jeg er kommet. Hvad er det for noget pjat? Det var her, jeg var kommet til, tror jeg. Og så er jeg kommet op på omkring 926 abonnenter på det her tidspunkt. Og det er da bare super fedt. Fordi så kunne det jo være, at YouTube de er ved at lave om på deres partnerprogram, eller hvad man skal kalde det. Og det kræver, at man har et vist antal abonnenter og antal visninger, inden man kan opretholde de fordele. Og nu ved jeg ikke, om en del af deres fordelsprogram er, at når man går ind på min kanal for eksempel, så ligger der et billede af, lige nu ligger der et billede af en Deutz om vognen. Og den plejer jeg egentlig at skifte hver dag til, hvad der ligger i den nye episode. Og det har jeg simpelthen ikke kunnet de sidste dage. Og det kunne jo være fordi, at jeg lige netop mangler de sidste abonnenter. Nu kan jeg selvfølgelig sige, hvor mange det er, men jeg vil ikke klage om abonnenter og likes. Men når vi er på 925, så er det jo nok nærmest nemmere at gætte på, hvad man lige skal op på for at opretholde de fordele. Men det kan selvfølgelig også være, at de bare vil ændre noget inde i deres system, der gør, at, at man ikke lige kan skifte det billede lige nu. Det kommer jeg måske til igen, uden at få flere abonnenter eller nogle ting, men det kan være, at gøre det. Det ville da være super fedt. Men der kommer der abonnenter hele tiden, også nye, og det er da rigtig lækkert. Også uden jeg opfordrer til det, så det er super fedt. Det betyder, at det er god underholdning, og det er sjovt at sætte og se på. Og så betyder det også, at jeg faktisk gør det rimelig godt. Og det får jeg også mange kommentarer på, at jeg gør. Og det er super fedt, at der sker noget forskelligt i mine videoer. Og sådan nogle ting. Der er så nogen, der gerne vil have, at jeg kører noget mere herindefra. Og det kunne vi da sådan set egentlig gøre. Men det er bare en lille smule svært lige, når jeg skal dreje rundt og se, hvor langt der er egentlig kommet. Specielt på den her græsmark i hvert fald. Og så har jeg sådan lidt med, når jeg drejer her rundt og kigger, så tror jeg, at lige pludselig så drejer skart, og så får jeg ikke det hele med, og så er det ikke så nemt at overse. Eller så har jeg ikke det store overblik. Det er lidt nemmere, når man kører uden for den virkelige verden, så har man en idé om, det drejer eller om det ikke gør. Men det synes jeg ikke, det er så nemt med ret herinde. Men nu kan vi da lige tage et par rækker sådan her. Ej, vi kan tage en række mere. Se, nu har jeg ingen idé om, hvor jeg kom til. Det er simpelthen så fjollet, det her. Vi kører herude fra igen. Jeg kan desværre ikke se noget. Og så vil jeg egentlig også gerne, hvis jeg kunne nå at begynde at rappe det i dag. Det er ikke sikkert, vi når det ind her episode. Det kan egentlig godt være, fordi det kan ikke tage ret lang tid at presse det. Fordi der er jo nærmest ingenting. Det er fuldstændig ridiculous at køre og presse det her. Men jeg har egentlig et spørgsmål, som jeg ved, der er nogen, der kan hjælpe mig med. For jeg har aldrig prøvet at presse græs eller være med til at rappe. Og mit spørgsmål lyder egentlig på, hvor længe efter man har skårelagt, ligger det græs, man rapper? Bliver det presset og rappet lige med det samme, eller skal det ligge en dag, eller hvad skal det? Jeg har ingen idé om det. Og er det bare en almindelig presser, man bruger? Er græsset langt nok til en almindelig rundballpresser, den kan æde det? Eller hvordan fungerer det egentlig? Det kunne jeg egentlig godt tænke mig lige at vide, fordi det har jeg faktisk overhovedet ingen forstand på. Og lidt forstand har jeg måske på det, fordi jeg mener faktisk ikke, vi ændrede noget som helst på vores... Vi havde sådan en
en Heston 4700 minibigger. Vi pressede græs med, jeg mener ikke, vi lavede noget om, men jeg kan ikke huske, hvor længe det lå, inden det blev presset. Det kan jeg simpelthen ikke. Om det blev presset med det samme, for så vil jeg jo mene, at hele presseren nærmest er smurt ind i væske eller saft fra græsset. Det synes jeg jo heller ikke, den blev. Men her i FS 17 kan vi ikke lade det ligge ret længe, fordi så forsvinder det jo bare. Det er for sig jo rigtigt nok, hvis jeg bare lader det ligge i flere dage, men jeg har da aldrig oplevet, at græs der rådner fra den ene dag til den anden. Det gjorde det her. Og det må vi jo lære at leve med. Nu skal vi have den her bakket ind. Og så skal vi se, om vi kan få vores presse spændt på. Og det er jo også noget med de her port her. De er ikke ret store. Så er det simpelthen bare heldigt, at jeg har skills. Nej, det har jeg faktisk ikke mere end alle andre. Jeg laver faktisk tit noget bras. Pyt med det. Det er skide sjovt. Så, ud af den. Om at pille en PTO af. Pille slangerne af. De kom ikke af der. Nå, de kom af der. Nogle maskiner, dem skal man for at pille slangerne af, skal man lige holde knappen inden, så man bruger til at sætte PTO'en på med. Så kommer slangerne på, eller af. Så ser det ud til, at vores fendt den er færdig med at pløje. Så er der chance for, at vi snart kan få sået en mark. Men det skal vi ikke koncentrere os om nu. Nu skal vi have det græs her fjernet i en fart. Så er der en PTO. Jeg ved ikke, om der er nogle slanger på den. Det kan jeg lige prøve. Det var der ikke. Jeg skulle lige holde knappen inden. Så. Skal vi bare over på markerne igen. Det er sjovt, at vi skal til at ligge og køre rundt med vores store halmvogn herinde på de her små marker faktisk. Ej, det er heldigt, at man kan køre lige ud her for at komme ind på den ene mark. Fordi så er der chancer for, at vi kan komme rundt. Så skal vi bare se, om vi kan få den her pakket ud. Og se, hvordan det ser ud, når vi pakker den ud. Der kom noget hjul der. Så kan vi starte den. Vi kan også sænke pick-up'en. Cool! Så er vi dem, der har kørt. Skal jeg huske at sænke pick-up'en, ellers så bliver jeg totalt til grin. Og det går faktisk lystigt fremad, kan jeg se. Det er en lækker lille presser, det her. Med en kæmpe stor pick-up. Men det skal det også nærmest være. Så bipper det. Ah, det gjorde det noget god tid der. Jeg ser, der er ingen græs lige her i hvert fald. Vi finder noget græs lige om lidt. Så blev der. Tak for det. Grunden til, at jeg lige gik et øjeblik, inden jeg læser ballen af, det var egentlig fordi, jeg har installeret et mod, som den egentlig selv læser af efter, og det kan man selv bestemme, hvor mange sekunder. Men den har jeg nok ikke aktiveret, det er også lige meget. Så får jeg også lært, hvad for nogle knapper, jeg skal bruge. Det er lækkert. Jeg har jo rimelig mange knapper, hvis jeg ikke bruger dem en gang imellem, så glemmer jeg simpelthen, hvad de er til. Den ved at være fuld. Det blev den der. Så bakker vi lidt. Og læser af. Det gør vi der. Sådan der. Kører vi lidt frem, inden vi lukker den igen. Sådan. Det går alt sammen. Ja, til dem der kender mig, vidste jeg skulle lige at tage et billede. Så er vi snart af orden. Kan der vide, om de her remme her, de kører rundt?
Det ser det faktisk ud til, at det gør. Gør det ikke det? Ah, jo. Det er super cool lavet. Det var da to baller. Vi har faktisk sådan en på, der tæller, hvor mange baller vi får ud af det. Og indtil nu, så får vi da lidt, faktisk. Kan vi bare få et læsfuld mand ned og læse af? Når de er fermenteret. Kunne være fedt. Men her er jeg nok også nødt til lige at tage lidt af det. Og så tage noget selv. Det ved jeg også, hvad jeg tager faktisk det hele selv. Idiotposen. Jeg ved ikke, om man må sige idiot eller faktisk. Der er simpelthen så mange regler. Og det kan jeg jo se, når jeg uploader videoen. Så får jeg jo en eller anden fin besked om, at jeg har sagt et eller andet upassende, eller hvad jeg har. Så må man lige indrette, hvis man kan. Der kommer der lige en valg, der vil da bare hjem. Den der, den kan da bare rende efter. Sådan. Afsted hjem med dig. Man kan faktisk få en presser, som starter på en ny balle, imens den binder den anden. Der kan man køre hele tiden. Det er ligesom at presse big baller eller almindelige små baller. Der kører man bare hele tiden. Tænk mig, hvordan græs her. Det har der da været. Vi prøver lige at tage turen ned og se, om det giver noget i kasse. Det gør. Og der rev, det her, det rev vi faktisk i går. Det var fuldstændig forsvundet. Det må vi huske til næste gang. Så skal det faktisk skovlægges, rives og presses. Og køres hjem på samme dag. Det er da ikke så meget realistisk i. Men der er penge i det. Så tror jeg lige, der ligger vist lidt her, så ligger der lige en chat over ved siden også. Nej, det er jo latterligt det der. Vi slukker lige, og så klapper vi lige den her, og hæver vi lige pick-up'en. Så kører vi over og tager den mark, der heller ikke er noget på. Det bliver nok endnu sværere at se. Så er vi da i gang. Åh, oh, det giver faktisk lidt det her. Wow. Tænk mig gerne op i, at man kan lave store og små baller. Det kan jeg ikke. Der er kun én størrelse. Vi laver altid baller på 1,80 meter. Som regel. Det sker dertil, at vi lavede nogen på 1,5 meter, men det var mest når bønder, eller når landmænd de skulle have noget at fyre med. De mente, det var nemmest at få baller i, der var 1,5 meter frem for 1,80 meter. Så måtte vi jo gøre det. Det var ikke, når man lige fandt ud af, hvordan man skulle justere, og hvor store de skulle være, så var det faktisk nemt nok. Men indtil man fandt ud af det, så var det simpelthen noget bøvligt. Hvor skulle man nu justere lidt, for der på de der, det var sådan en gammel John Deere 550 rundballpresser. Der var bare sådan en, man kunne dreje på, og så kunne man så håbe og gætte på, hvor store de var. Men Rose, han var smart, så han fik jo lige hurtigt tegnet nogle sorte streger med en tus, og fik skravet tal ud for. Så havde jeg en rimelig god idé om, hvor meget der skulle skrues.
Nej, kan den ikke stoppe den der? Ikke rull. Tak. Det er så den noget, jeg ved, når man kan stoppe den. Det kunne man faktisk ikke til at starte med i Farming Simulator, så der stak de bare af. Over stok og sten og igennem hække og alt muligt. Så der kunne man hente dem lidt over det hele. Men 20 km i timen, det er faktisk også ret hurtigt at køre pres. Men den skal bare have alt, der den kan æde, så det, hastigheden den er måske fin nok. Og den æder stort set alle sådan en. Den kan faktisk også æde en gummistøvle, hvis det skulle være det. Hvis den lige er stoppet, og så man er en idiot, og man går ud og jager ben i for lige at presse det ordentligt ind, for I med gider ikke at tømme sådan en, for det kommer til at klø over alt. Så risikerer man, at der støvle eller træsko den forsvinder. Det er ikke så godt. Det kan jeg overhovedet ikke anbefale. Når sådan en den drejer rundt, så skal man holde sig langt væk fra den pick op af. Og den tager alt. Den er ligeglad, og man så kører ind i en juletræ, så æder den. Så har vi snart forageren her også. Det er ikke den sidste i foråret her, det tror jeg faktisk det var. Her kan vi da køre indenfra, så jeg kan se hvor jeg skal køre henne. Jeg behøver mig egentlig ikke at kigge så meget tilbage. Der skulle jo faktisk egentlig være en skærm herovre på, lige nøjagtigt der ved siden af. I hvert fald på den gamle traktor jeg har kørt med. Så det med at vi lige skulle bakke herover og tage det sidste med herude. Der var der en skærm med to viser. En til højre side af presseren og en til venstre side. Om i presseren. Og der var også en hyletone. Den startede godt nok ikke så tidligt. Men det var lige til at blive tosset i hovedet af, men nu kunne vi da heldigvis skrue den op og ned. Så fik vi også lige den læsset af. Og der, de der to viser der, det var ikke elektronisk. Det var sådan to kabler, eller stålveje, eller hvad man skal kalde det, der gik ind i om for presserne af, og så ind til instrumentpanelet, eller det styrepanel, som man satte i en holder herovre. Det gør man ikke sådan en fin ny traktor, der tror jeg ikke, man borer noget fast. Der er nok beslag til alt, hvad der skal sidde. Og så kunne man så kigge på den. Og se om ballen den var lige stor i hver side. Fordi det er ikke givet, den er det, når man kører og presser. Du kan sagtens presse en rundballe skæv. Så når den begyndte at hyle, så var det med at kigge og se om viserne de stod sådan nogenlunde ude for hinanden. Og hvis de ikke gjorde det, så var det med at køre en lille smule til højre og en lille smule til venstre. For at få den til, og det kan jeg også se, det skal man nok ved den her. Og det er fordi pickuppen den er bredere end selve ballen er bred, eller indføringen faktisk. Så skal der egentlig være sådan en, så man ikke laver en skæv balle, for det kan man sagtens gøre. Så kunne man jo sætte og fornøje sig lidt med det, så gik tiden også så godt. Selvom det er nu slet ikke kedeligt at køre pres. Jeg elsker at køre pres. Også selvom det var en gammel presser. Nej, så gammel var den jo heller ikke, men heller ikke ny. Det var traktoren heller ikke. Det var faktisk også en John Deere. For det meste. John Deere 3040 hed den. Ikke en ret stor traktor, men den passede lige nøjagtigt til at presse rundballer. Og så var der jo heldigvis også tæller på, så man ikke skulle slå en streg hver gang man havde presset den balle. Det gjorde den heldigvis selv. Så var målet jo helst, og nu ved jeg ikke, hvor mange presser man baller i dag. Nej, det ved jeg ikke. Der er ikke mange baller, man presser i dag. Men jeg var faktisk, nu lå vi også, og nu er det jo ikke verdens største marker, vi kørte på, men jeg var faktisk tilfreds, hvis jeg kom op på 300 baller på en dag. Og det lykkedes faktisk også her til. Selvom vi jo måtte konstruere presserne en lille smule om, for at vi egentlig kunne få den til at presse. Det var mange år siden.
Det gjorde vi faktisk et år, hvor der var, ikke ret meget halm. Altså afkastet i halm var simpelthen så ringe, at det var nærmest bare smulder og små strå. Så det har nok været i 1992 måske. Og den kunne simpelthen ikke tage det smulder der. Den kunne simpelthen ikke få det et. Og der skulle man starte lige så stille, når man skulle starte med en balle. Købte man lige så stille, så den lige fik kernen af ballen lavt. Og når den så var lavt, og man kunne se, så nu begynder den at æde, så var det bare op i høj gear, og så var det bare afsted dernede. Og så var det med at holde på både hat og briller, hvis man havde løst tænder og sådan noget. Det er ikke bare stærkt. Det gjorde det. Jeg tror ikke, jeg kørte 20 km i timen, ligesom jeg gør her, men det gik meget stærkt. Men det er jo fint nok, det går stærkt, for så blev vi faktisk snart færdige med den mark her. Vi skulle egentlig også gerne i gang med at snart vrap. Det er ikke så nemt at sige vrap. Nu skal jeg lige huske at se, hvor mange baller vi egentlig har presset, for at se, om jeg kan finde lige så mange baller, når vi er færdige. Så skal jeg lige se, hvor meget mangler vi. vi har da taget en ordentlig stykke. Så det var ikke længe, inden vi er færdige med den mark her. Så var det faktisk kun et lille bitte øjeblik. Så er marken færdig. Og vi er nødt til at lade en balle blive i presseren. Det er vi faktisk færdige nu. Sådan, så kan vi slukke op med den. Sådan der. Op med pick-up'en. Og over sæt passeren igen. Den skal vi egentlig ikke bruge mere lige nu. Nu er planen jo faktisk, at vi skal have fat i en rapper. Og den står jo sikkert helt af pommeren til langt væk. Så kan vi da køre ned og lede efter den. Det kunne da være, at vi fandt vores høvenner. Det kunne da være rigtig skønt. Af med P2, af med den der. Så er vi dem, der kører. Så skal vi bare lige have fundet ud af, hvor vi skal køre hen. Sådan. Så skal vi bare lige se, hvor vej vi skal. Vi skal den vej her. Den vej har vi vist nok heller ikke kørt før. Så vi kan lige bruge et par minutter på at se en udsigt. Simpelthen flot. Simpelthen bare så flot. Nu vil jeg hellere lige blinke. Nu tager vi den traktor her, fordi nu har vi jo den, selvom det er måske lidt overkill at bruge den til det. Den er jo ret stor faktisk. Men jeg kunne egentlig godt tænke mig en større græsmark. Men dem er der ikke ret mange af, så hvis vi skal have noget, så vil jeg finde den, der er allermest jævn. Det kunne være den, der ligger lige herinde ved siden af. Og så simpelthen så græs i den. 60 km i timen, det var alligevel også ret hurtigt. Så er vi her faktisk snart. Det var den traktor her, man lige skal tænke lidt over, inden man kommer hen til et kryds, for den bremser faktisk ikke ret godt. Så burde vi sgu lige over her. Der var ikke engang et skilt op til, hvor der stod, at nu kører du ind på en af dine egne ejendomme. Men her har vi ikke været der før. Så den tur tager vi lige en fart. Selvom det humpede lidt. Nu kunne det være super dejligt at finde en... Der kunne vi sælge halm i hvert fald.
Ja, det skal vi lige se udefra, for her har vi faktisk overhovedet ikke været op før. Den var der ved vores brabber. Der stod en rød presser derinde. Og så er der rotorblink på. Ja, det er smart. Så, jeg ved faktisk ikke, om vi skal skifte plastik eller vrap i den her. Det hedder vel egentlig bare plastik. Det der, det er alt for langt væk. Rulledelen jo lidt frem for mig, gjorde ikke det? Den kan ikke være tung, men jeg kan løfte den derop. Og hvad skal vi have på her? Der kommer slanger og det hele, og støtteben ruller op af sig selv, og det er simpelthen bare fantastisk. Så skynder vi os lidt at køre herover igen. Og her kan dyrene heller ikke rende ud, så det er lækkert. Der er ikke rigtig noget... Det ser ikke ud som om, at der er plads til nogle dyr derovre, så kan jeg nok vide, om det er bare sådan et område, man lige får tildelt, og så må det være det. Det tror jeg måske, det er. Opbevaringsskure. Jeg kan se ret meget her. Vi kører lige over. Og så får den bare fuld pedal. Så vi er deroppe i en far. Så er det bare lige ind til venstre her. Så må vi se, om det her det er noget, vi kan hælde ud af. Der står en balle, der er lige klar til at spide. Og så er det garanteret den forkerte vej, jeg tager den her. Det var det. Det var da lidt træls, faktisk. Jeg måtte da gerne have taget den alligevel. Og det ikke skal være et kæmpe stort problem at ramme dem, så blev jeg faktisk lige en lille smule. Sådan. Kan du lide, at jeg selv skal starte den? Det skulle jeg ikke. Den arbejder bare ikke så hurtigt. Men den larmer. Det er vist bedre at se det her indenfra. Det er lige før jeg kan nå at køre hen og lægge det min stak. Stop så. Vi har lidt travlt faktisk. Det ved den selvfølgelig ikke noget om. Skal jeg også selv læse af? Det gjorde vi sådan der. Så prøver vi lige at tage den næste. Der. Nu glemte jeg faktisk at se, hvor mange baller vi fik den til. Der er ikke en 15-16 stykker, det må vi jo kunne gå ind og kigge et eller andet sted. Kan ikke gøre det, mens den er ved at brappe? Det ved jeg ikke. Der er et eller andet oversigt her. 15 baller. Og her er 1, 2, der er 4 på den mark her. Der var jeg lige hurtigt med at trykke, fordi ellers så skal vi jo holde og vente på, at den læser af. Så. Det ender da faktisk med at blive god til at ramme de baller der. Vi ser, hvor rotorblink virker jo, den her. Det gør den. Den er så flot.
Så, kom. Den her vrapper, det kommer i en pakke, hvor man også kan få sådan en, man bare sætter, for eksempel hjemme ud for noget. Ja, det er lige meget. Jeg kan sætte den her på marken. Det er uden hjul, faktisk. Så kan jeg smide den her på marken, og så kan jeg køre rundt og hente ballerne og sætte dem op på. Det kan jeg faktisk egentlig godt se en god idé, hvis man kører hjem til siloen med dem. Jeg kan ikke komme igennem her uden at beskade i alt på mig. Jeg kan se, at vi er faktisk nok nødt til at køre om og hente en eller anden form for frontlæs og halvøje for at få dem over i hækken taget. Der kan jeg simpelthen ikke komme ind på den her. Og af med den. Der tager vi vores lille Melo, og så kan vi lige skal tage en vogn med ham med det samme. Så kan vi tage hele møget med hjem. Sådan. Jeg vil se, om jeg kører ind i en væg, og det gør jeg ikke. Jeg er nok nødt til at køre herop og så køre nedad, for at det ikke skal ryge på mig til. Men vi når ikke mere i den her episode. Jeg synes egentlig, at det er gået godt, bortset fra det halve af vores græs, det forsvandt. Men det går super godt. Og nu vil jeg lige sætte den her. Så kan vi lige slukke den, for ligesom så har vi afsluttet en episode på en pæn måde. Hop ud. Så tag et godt overblik. Det bliver fedt at få det her pakket sammen, få det solgt. Og med det vil jeg sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.